Bente og Torben, tak fordi vi må komme og besøge jer i jeres dejlige sommerhus i Nordsjælland. Jeg vil gerne starte med at spørge jer lidt her om, hvorfor I har valgt at udleje jeres sommerhus? Jamen, vi har valgt at udleje sommerhuset. Vi havde undersøgt lidt forskellige steder og fandt ud af, at Novosol var det, der havde tingene i orden. De havde i orden med, at man fik afregning hver måned med deres ting. Og efter de år, vi har været her i de 23 år, har altså noget været i orden. Har det med at være sommerhusudlejer hos Novosol levet op til jeres forventninger? Ja, det har det da. Både med samarbejde med Novosol og med udlejer og, eller lejer og så videre. Altid været på sin plads. Hvordan oplever I den personlige kontakt med Novosol? Er det den ejerrådgiveren eller det kontoret? Ah, det er mest kontoret herovre, vi står, som vi samarbejder med i den retning. Og så, hvis vi kommer længere ud, så kommer vi så til for eksempel Lisbeth her, så tager hun over, hvis der er noget. Har I regelmæssig kontakt med Novosol? Ja, det har vi faktisk sådan. Det kan man ikke sige andet. Og for eksempel med udlejning, der er de også flink til at lige sende os en mail, hvis der er en, der rejser på søndag. Havde vi for nylig, hvor de har lejet til lørdag, og så skriver man Novosol til os, at de er rejst, dem der var der. Men det var ikke på grund af dårligt, det var det, de skulle hjem om fredagen. Ja. Men altså, lige med det samme, så ringer og skriver de til os på mailen, lejerne er rejst. Så man, de gør det godt. Så jeg har mulighed for at komme op og besøge huset selv? Ja. Ja. Har I fået noget respons for de gæster, der har lejet jeres hus igennem alle de mange år? Ja, det kan man godt sige, for vi har jo fået mange, mange fine udtalelser i vores... Vi har haft, gæstebøger liggende, hvor folk skriver, der skriver de mange pæne ting om vores hus. Vi har så galt været udsat for, at en familie havde sat blomster her, da de rejste, fordi der stod blomster, da de kom. Så synes de, at det også skulle stå, at de rejste. Ja, det var dejligt. Ja. Den her gæstebog, er der nogen, der har skrevet et forslag op til om, hvad I kunne gøre? Eller? Nej, egentlig ikke. Vi havde nogle amerikanere her, der var meget, meget tilfredse. De skrev i gæstebogen, de synes, det var et fantastisk sommerhus. Amerikanere, der var her i 14 dage. Så ja. Det må man sige var flot, når helt fra USA kan sige, det er flot. Vi havde en tysker, der er kommet hos os i... Fra 93 var den første, der flyttede ind hos os den 15. juli. 17. juli. 17. juli i 93. Og han kom hos os i 8 år. Han var 3 uger hver år. Ja. Og det var sådan set sjovt at have besøg af ham. Meget, vi mødte ham, en meget behændig mand. Når han sådan kom, så kunne han huske, hvad vi havde haft i huset. Og han var også en, der skrev til os, og igennem noget sol ringede til os, at han kunne tænke sig, at vi havde hvidt porcelæn, men han kunne godt tænke sig noget porcelæn til kartofler og til sovs og sådan noget. Og det synes vi var dejligt, at en der boede her, kunne fortælle, det kunne man godt tænke sig af. Så det var jo fint nok. Vi havde også en lille episode med ham, for vi kunne ikke have vores ting her på det tidspunkt, og så kørte vi hjem med vores havemøbler og alt det. Og så kunne han fortælle os, at vi havde en til parasollen. Den var ikke kommet herop, og jeg sagde til Novosol, vi har da ingen parasol. Jo, det siger han, vi har. Og så måtte vi jo se efter hjemme, til parasol, sådan støtte, fod. Ja. Og det måtte vi så hjem og give ret i, det havde vi. Så han vidste efter 8 år, vi han havde vores... Han kendte bedre end jeg selv. Ja, ja, det gjorde han. Det gjorde han. Så det var sådan set en meget sjov oplevelse. Så det var dejligt, at han kom her. Oplever I, der er lejere, der kommer igen? Ja, ja, det gør vi. Meget endda. Meget? Ja, mange lejere. Der er også nogle af de lejere, der er her, de kommer om vinteren sådan fra fredag til søndag eller mandag morgen. Det har man også lejere på. Ja. Ja, der kommer her. Det er jo også en cadeau til huset, så. Ja, det er jo også en cadeau til huset. Ja. Og vi har også en lejer, hvor deres svigerdatter og søn har været her, hvor så hendes mor og far havde hørt om huset, der også kom her. Så det er jo sådan set, det går meget tit på den måde. Ja. Hvad med huset? Bruger I det selv? Lidt bruger vi det. Hvad bruger I det så til? Altså til ferie eller til festlige lejligheder? Eller? Vi har brugt det til en festlig lejlighed en gang.
Men ja, ellers så har vi været her i weekenderne. Ja, men og så har vi, ja, nej, vi har faktisk kun været her i weekenderne. Vi har ikke brugt ferie her. Det har vi ikke. Har I planer om at bruge det noget mere? Ja, det har vi. Ja. Især nu. Nu skal vi ikke. Men vi har lige solgt det nedgård, og så vil vi selvfølgelig bruge vores sommerhus mere. Ja. Ja. Det er hvordan vores... regner I med, det kommer til at foregå med Novasol og lejere? Jamen, der er ikke nogen problem. Da vi ved jo, at Novasol har de om sommeren, og så har vi selv rådighed resten af året. Ja. Og det går man jo ind på, når man der er igennem Novasol. Ikke? Så der er ikke noget problem der, og vi kan bare sige, at vi tager de og de dage om vinteren, og hvis det ikke er optaget, så er det vores dage. Der er ikke sporvrøl med Novasol i den retning, andet man holder på det om sommeren. Ja. Det er deres, så det er lejerne frem for jer selv? Ja, det er det. Det er lejerne frem for os selv. Og så er det jo ikke nogen rejse for os, bare at køre de her 22 km hjemmefra. Nej, I bor tæt på. Ja. Ja. Det er jo en fordel så. Det er jo en fordel ved det, kan man sige. Og der er det jo også en fordel, at vi selv... at vi selv står for huset, for det skyld, at hvis der er noget, kan vi hurtigt få rettet det. Ja. På den måde kan man også holde sit hus jo. Ikke? Hvis der mangler en skrue et sted, så er vi så nær på, hvis jeg hurtigt kan komme op og sætte den skrue i, inden at det går ud over huset. I bor jo dejligt tæt på stranden. Ja, der er jo ikke så langt derned. Vi ved jo også, at dem, der bor her, de går bare ned i badetøj og tager en morgendukkert og, ja, og synes, det er dejligt, det ligger så tæt på. Der er også nogen, vi ved, at de om aftenen går ned og sætter sig med deres mad og deres lille bål, eller hvad de bruger, en lille grill, og sidder ned og aftensolen dernede. Og det synes de jo er skønt at kigge ud over. Og hvis det er rigtig klart, så kan de se kulden herfra, når de sidder dernede. Ja. Og er de rigtig heldige, så kan de se sæler dernede. Er der sæler dernede? Ja, der er sæler nede i vandet, når de er rigtig heldige. Men det er nærmest foråret, ikke, Tom? Er det, jeg ser dig efter? Ikke om sommeren. Ikke om sommeren, jo. Når vandet bliver for varmt, så går de jo længere ud, hvor det køler i vand. Men der er flere, der har skrevet, at de har set sæler dernede om efteråret. Om vi kan jo, når vi står på terrassen nede, kan vi se Hesselø. Ja. Så. Hvad er den største glæde? Hvad giver jeg mest ved at leje sommerhuset ud? At folk er tilfredse. At folk er tilfredse. Ja, man kører, når man har et sommerhus, så er man altid glad, når de skriver i gæstebogen, nej, hvor er det et dejligt hus, I har. Og vi har nydt at være her. Ja, det lægger jeg meget på sinden og sørger for, at alt er knivskarpt til gæsterne. Ja, det synes vi. Vi har også hørt gæster, der har været her, hvor vi ikke har taget herfra, hvor de har sagt, er det ikke et nyt sommerhus? Nej, det er for 93, siger vi så. Og det havde de læst, og så havde de troet slet ikke, det var det, de skulle op i. Så det er jo dejligt. Ja. Og I også sørger for, at der er meget for børn her i på grunden, kan vi se. Ja, for vi synes altså, at når der kommer folk med børn, altså, så skal der være noget til den yngre generation også. De kan morre sig med. Så det har vi gået lidt ind for at gøre noget ud af. Med legeplads. Og... Ja, ja, og vi fik jo glimrende areal dernede, der vi rydde det i sin tid, så fik det helt andre intentioner med det. Ja, der er en stor vippe dernede. Er det en, I selv har bygget? Ja, ja. Ja? Det er det. Og ja, plejehuset har vi også bygget der. Ja. Vi havde en familie, der kom her for nylig, og der kom vi også op, og så sagde de, hvor mange børnebørn har I? Vi har desværre ingen. De var blevet enige om, at med det legeplads, vi havde, så havde vi nok børnebørn. Har I nogensinde mødt nogle af gæsterne? Nu tænker jeg måske også på ham, der en tysker, der var der igennem 8 år. Eller... Jamen, det har vi. Ja. Ja, vi har mødt mange. Nogen har vi mødt, når vi var ankommet, og nogen har vi mødt, når vi kom op og skulle gøre rent, og de ikke kom ud af døren alt, og så ja, og fik en lille slud og sådan. Det sker ofte. Ja. Og de er altid venlige og rare, de gæster, der kommer. Vi har ikke sat ud. Sat på noget. Det er søde og rare. Og alle har sagt, Eva, har vi haft det godt. Selvom det har været regnvejr, så siger tyskerne jo, nej, vi har haft det godt, og vi har været nede ved stranden, og det blæste nede ved stranden, men det var kun skønt. Det er sådan set forskellige måder, man tager det på, ikke? Ja. Vi havde et hold tysker, der simpelthen var så lykkelig for, at det er blæst og rusket. Så det var skønt at høre. Altså, det er jo også et fiskehus, som man kalder det. Altså, vi har jo
fiskerenseplads, og vi har, ekstra fryser i skuret. Ja. Hvis man fanger noget nede på stranden her. Så, ja. Hvad kan man fange hernede? Der kan man fange, ja, faktisk alt. Men vi kan fange laksøret, man kan fange laks dernede. Og ellers hvad er der, så torsk og fladfisk og så hvad der går derude. Så der kommer også fiskere her. Ja. Fiskere. Har I noget indtryk af, at der er mange, der fisker, når de kommer her? Ikke så mange, men der er nogen, man kan se, om de har været her. Så kan man se, at de har virkelig været fiskere. Ja. Der var der en gang, der var 6 unge mænd, der boede her, de skulle ud og fiske. Ja, de skulle så også fra Helsingør, skulle de fiske fra os. Ja. Det er jo meget normalt, man tager det op og fisker. Og der var ikke så langt til Helsingør. Vi havde noget, der hed Jyllinge Fiskeklub, en overgang, som kom her sådan i flere år i marts måned. Og de tog så til Gilleleje, tror jeg, eller også Helsingør, og tog ud med altså både deroppe her. Ja. Men altså, og de var glade for, at vi havde sådan en plads, at de kunne stå på, og så kom deres fisk ned i fryseren. Ja, altså en plads til at rense fiskene. Ja, ja, det var de glade for. Ja. Der var, det var, sagde de, det var ikke alle steder, der var det. Så det var det. Nu har I jo næsten været hos Novasol i snart 25 år, og har stor erfaring med at leje jeres hus ud. Har I nogen gode råd til kommende udlejere? Ja, det kan være nok, fordi altså primært så er det her med at holde huset i en pæn stand. Det er kun som den første. Ja. Og så ellers sørge for, at tingene er, som de skal være, og så kører det faktisk af sig selv ud lige ved landevejen. Man skal ikke tro, at man i et sommerhus, man lejer ud, sætter sine gamle aflagte møbler i sådan et sommerhus. Det skal harmonere lidt sammen, for folk er tilfredse i dag. Folk kræver nok mere i dag, vil jeg sige, end da vi startede i 93. Da er vi nok nogle luksusmennesker i Danmark, og også for udlandet af, er vi luksusmennesker. Både med kopper og tallerkener og glas. Bare det står pænt og rent, og man kommer til, så er man selv glad også. Når man kommer til sommerhus, man kan se, der er orden i det. Og så er det lige meget om det er 1-stjerne, 2-stjerne eller 5-stjerne. Bare tingene er i orden og rent, når man kommer. Det synes jeg, man skal sørge for. Det skylder man sin lejer. Ja. Hvad med tanken om, at fremmede mennesker kommer ind i ens hjem? Og har I nogen gode råd til, hvordan man skal takle den situation og fornemmelse? Det har vi jo aldrig haft nogen problemer med, fordi det var ligesom, at det lå i luften. Nå ja, der kommer mennesker og bor i vores hus ind imellem. Og vi har ikke haft nogen problemer med selv at komme her bagefter, der har været nogen, fordi det er bare naturligt. Og så kan man jo også sige, hvis huset er i orden, når folk kommer, så vil folk jo også aflevere det pænt. Hvis huset ikke er i orden, når folk kommer, så tænker folk, ej, det er jo ikke i orden, så behøves vi ikke at lave noget. Hvis det bliver holdt i orden, kan man også have et pænt hus. Så vil vi råde, at folk skal tænke på. Og ellers er det ikke slemt at leje sommerhus ud, hvis man har en god indstilling selv til sit sommerhus. Ja. Altså, man har det jo også sådan, når man er udlejer hos Novasol, så har man nogle rabatordninger, man kan få. Og det har vi sådan set benyttet os noget af. Og vi har da benyttet den til Bornholm, og vi har benyttet den over til Jylland. Langeland har vi benyttet den af. Og vi har benyttet den af over i Jylland engang. Og jeg synes, der er en gang til. Vi har benyttet den af, når vi skulle i hvert fald afsted, og været meget glade for, når vi kom ud i de huse. Har det været til inspiration for jer at besøge andres huse på den måde? Ja, det har det. Sådan set, for der er altid, når man ser andre huse, så får man nogle idéer også, og tænker, det kan du bruge hjemme i dit eget hus også. Ja. Har I ellers nogensinde anbefalet Novasol til andre husejere? De vidste jo, at vi lejede ud igennem Novasol. Ja. Så de har selvfølgelig prøvet, og Novasol har 2 af husene her også. Ja. Har I nogensinde anbefalet det til familie og venner? Ja, det har vi. Ja. Vi har en familie, hvor vi har anbefalet det. Og den familie har sådan set været hos Novasol. Året efter os kom de ind i Novasol. Så de er næsten også sølvbrødre. Ja, så de er næsten også sølvbrødre. Ja, det er så kun et år efter. Ja, det var kun et år efter, de kom ind. Tusind tak, fordi vi måtte komme og besøge jer i jeres hus her. Og tak, fordi I ville deltage. Så vi siger mange tak, for at vi måtte deltage.